Hej, og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi tjene nogle penge. Vi skal have tjent ret mange penge. Vi har 31.000 indtil videre, og vi maler og maler. Og vi har nogle fine, fine planter herovre, der blinker. Det skal vi da have gjort noget ved. Er det ikke julerosen, der blinker? Vi kan ikke trykke på den. Stop. Lad være med at hakke. Udvikle. Kan den udvikles? Nej. Kan den? Nej. Salat. Fedt, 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 fedt. Sådan. Og vi maler løs. Og prøver at tjene en masse, masse penge. Vores pengetræ er ikke vokset op endnu, men jeg er jo heller ikke lige sådan gået videre fra sidst. Det her, det er bare irriterende. Jeg har ikke lyst til, at folk skal komme her på min grund og male. Så vi sender ham lige hjem igen. Og hvis det er, det bliver ved, så bliver vi altså nødt til at lave et hegn rundt om vores grund. Fordi det gider ikke have det. Godt. Selv. Og få rester. Sidste gang rodede vi lidt i skraldespanden. Gå nu hjem. Med dig. Og vi fandt nogle ting. Vi har fundet en balkonsofa. Og et jernkomfur. Næsten 3.000. Køkkenø. Ja, ja. Lidt hjælper altså også meget. I vores lille hjem. Det er jo ikke blevet særlig meget. Vi udvidede den her sidste gang. Men det er jo ikke blevet særlig meget større, når den her væg ikke er flyttet med. Så vi gør lige sådan her. Den her. Kan vi ikke? Sådan der. Sådan her. Og flyt lyset med herind. Er der ikke en lampe herind? Det laver vi da bare så. Skal vi ikke lige lade toiletpapiret fylde med? Der er ret langt der. Ræk efter den. Og så tænker jeg, at nu kan vi jo lige så godt flytte den her herover. Sådan der, fordi så er den tæt på, når man kommer ud af badeværelset. Hvad hvis man flytter den her herop? Den kan jo godt hænge sådan lige over. Ja, ja. Så fint. Ej, jeg synes, det hakker en lille smule. How are you med det? Jo, gå hjem med dig. Marolle, du har sagt, at han skal gå. Godt, lad ham gå. Jeg burde virkelig se at komme afsted. Ja, det er helt i orden. Farvel. Vi har travlt med at male. Vi skal jo lave 5 mesterværker, så hun skal til i gang. Et mellemstort. Og et stort. Ej, hvor du lugt. Var det maden? Nej, du spiser dårlig mad. Ups. Så synes jeg lige fjern fordavet mad.
Og så kan du også lige sove lidt. Den er stadig læg, ikke? Jo, det er den. Ej, det ser altså vildt hyggeligt ud. Okay, den her. Den, det hele sidder faktisk lidt højt. Den her kan vi godt rykke her og lidt hen. Der, det vindue der, det er lidt træls. Og så kan vi godt rykke denne her. Her nu. Sådan der. Lidt mere passende højde. Ja. Det var bare lige det, jeg ville. Spejlet er da også bare ekstremt højt i forhold til hende. Åh, det er efter... Okay. Sæben. Sætter vi her nu. Håndklædet. Det. Jeg kan ikke se noget for det vindue. Det kommer her. Man kan ikke rykke den ned. Det er jo dumt. Det er jo alt for højt i forhold til hende. Hun kan jo slet ikke se i det spejl. Nå, men så er det da også bare lige meget. Åh, oh, nej, stop, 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 stop. Du skal putte det i skraldespanden. Nej, nej. Øj. Hvor irriterende. Det får vi jo ikke noget ud af. Ikke tilfreds. Og nu er hun blevet ensom. Og sulten. Snuppet hurtigt måltid. Laktosefri havregryn. Så fint. Okay, vi er single glad. Det er så fint. Vi behøves ikke nogen. Åh. Ødelagte genstande er blevet på magisk vis repareret. Fantastisk. Nå ja, det er rigtigt. Jeg glemmer altid, at de ikke får støvsud, når man sætter dem til. Det er på efter. Og se, planter. Planter, planter, planter. Selv alt. Er der slet ikke noget, der skal vandes? Nej. Jeg glemmer også dem herovre. Det kan vi jo også tjene lidt på. Høst alt. Er der andet? Omkring vores grund, er der noget bag ved os, vi kan hapse af? Som vi ikke lige har lagt mærke til. Nej. Det ser ikke sådan ud. Okay. Og afstemningen er åben. Stem. Er det allerede gået så hurtigt? Jeg synes, det stemte ikke i sidste afsnit. Selv det samler. Den var heller ikke mesterværk. Nej. Ej. Stort. Mellemstort. Og en lille selvkørende. Madlav, det hjælper bare ikke noget med grønne. Åh, oh, nej. Nej, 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 nej. Det var... Nej. Det var ikke den, jeg ville have. Nej. Nå, men så tager vi selvkørende. Altså, jeg ville have haft grønne haver. Hvordan ramte jeg ikke grønne haver? Lille... Stort. Alika. Hurtigt spørgsmål, og jeg har snakket om at hænge ud sammen med som venner. Ja, gør det. Vi burde egentlig ringe og snakke med nogen. Jenna. Snak. Aya, Fujita. Det gik godt. Dejligt. Så spoler vi. Nu har vi næsten 40.000. Hey, fik hun ikke støvs ud? Hvad? Det var stadig mega beskidt herinde. Nå. Nej tak. Se vores pengetræ.
Skal vi gøde den? Går det hurtigere så? Skal vi også gøde dem herover? Jeg ved faktisk ikke, om de bliver mere værd, eller hvad de gør. Men det kan man jo håbe på, tænker jeg. Jenna. Ja, prøv da at få et barn. Hver gang der er nogen, der ringer, så... Hej så. Så holder den op med at spole. Det er så irriterende. Se alle de billeder, vi har fået. Fabelagtig. Fabelagtig. Vi skal lige have gødet herover. Vi gødede de der to, ikke? Det håber jeg. Det er nemlig, jeg kan huske, vi har gødet. Godt, nu ringer hun og får humøret lidt op. Så kan vi lige gøde med nogle kartofler her. Gøde, gøde, gøde. Skal den vandes? Jeg vil virkelig gerne vande den. I skraldspanden. Sådan. Hun er sulten igen. Det skal vi også lige have styr på. Stop på det måltid. Et af varmebønner. Jeps. Har du ikke lige ringet og spurgt om det? Prøv at få barn. Er du? Ej. Altså prøv lige at se de her billeder. Altså de er jo mega fede. Nå. Selv. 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 Jeg troede lige, der lå et stykke kage, men det var bare den her. Det kan godt være, hun lige skal ringe til en ven igen. Kiyoshi. Snak. Du kan også lige snakke med Ove. Snak. Skal vi lige bygge et møbel? Vægophæng. Byg. Plantekasse. Byg. Havekrukke. Skulptur. Og skulpturerne kan vi jo faktisk... plantekassen vil jeg gerne have. Nej, jeg vil hellere have en havekrukke. Vægophængen var dyr. Undskyld, jeg nåede ikke at trykke med gummi. Jeg havde lige travlt med alt muligt andet. Det er fordi, at de der figurer kan vi jo faktisk sælge her. For lidt ekstra. Så vil jeg bare lige lidt handy. Nej! Gå væk. Gå med dig. Forsvind. Hvor er det der irriterende. I skal ikke bruge mine stafelier. Ja, vi sælger den. Altså, vi tjener jo penge på det, så. Vi skal på toilettet. Jeg tror, vi skal prøve, så vi kan vende den anden vej. Så vi kan nå skraldespanden her. Hun er sulten igen. De her hurtige måltider. Lav mad. Hun kan jo ikke rigtig lave mad. Der er jo ikke noget sted at lave mad. Nej. Så hun har jo egentlig en fin madlavningsniveau. Hun er allerede på 4. Bestil en levering. Måske vi kan bestille. Kan vi bestille noget mad? Er det bare bestille en levering? Det kan godt være, det er bare bestille en levering. Jeg troede, det hed... Jeg troede bare, at det var sådan en varelevering. Lad os få en pizza. Jeg kunne godt spise kebab pizza. Lækkert. Altså, har hun ikke lige snakket i telefon her, hvor længe?
Nå, vi kan da snakke med personen, som leverer. Byg skulptur, en drageskulptur. Åh, oh, jeg skulle lige til at sige, der kom pizzaen flyvende uden person. Tag pizzaen. Man kan ikke vælge andet end at tage pizzaen. Nå, skynd dig hen din pizza. Hun ser virkelig stolt ud. Kan vi snakke med Ritu? Nej, det kan vi ikke. Og hun stadigvæk... du skulle spise. Tag en skive. Og så putter vi resten i køleskabet. Og så prøver vi lige en gang mere til, om vi kan få støvs ud herinde. Og du skal jo spise. Spis først. Pizzadamen, hun gad ikke at snakke med os. Jeg synes, jeg faktisk er lidt dårligt. Hvorfor går hun hele tiden ud? Ja, der er støvet. Støvsug. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Vi har bare et snasket hjem. Det sådan er det. Ej, jeg elsker, at de der små ting der, de hjælper os med at fikse de ting, som der... Der må gå i stykker. Nej, se nu der. Nu har vi fået de der. Tag et hurtigt bad. Nå, vi kan jo... tænke om noget. Hvor? Hvad? Hvad? Er du for en sur en? Ej, hvor... Nå, vi tager billeder. Nå, det var fordi, jeg sagde mal efter model. Nu lige, det gør vi bagefter. Sådan. Kan vi lige... hvad? Er du for en? Hvad er du for en? Tænk om noget. Prøv at klappe. Det har jeg aldrig set før. Det har jeg virkelig aldrig set før. Hvad er du for en ond en? Og hvorfor ser den så sur ud? Det har jeg aldrig set før. Jeg har snasket. Gør det, jeg har bedt dig om. Forkert vej. Ej, hvor er det skørt. Hun er også sådan en lille smule snasket. Eller er det bare mig? Er hun ikke en lille smule snasket? Hun ser lidt beskidt ud. Gør hun ikke? Bare en anelse. Åh, her. Hjælp mig. Undskyld. Er hun bange for den? Er du for en? Lad være med det der. Snaskmonster. Højt balladeniveau. Hvorfor kan vi ikke gøre noget? Hun er jo inspireret. Skal lige vente et øjeblik. Lige spise lidt mad. Hendes tøj går ind i stolen. Ja, vi er blevet venner med Ove Hall. Okay. Hvad så nu? Nej.
Hvad hvis vi lige tager et hurtigt bad? Med tøj på lige frem. Show. Flere penge og mere prestige, mere med arbejde. Ansvar skal jeg gå efter en for frem til. Ja da, selvfølgelig. Det kan du sagtens klare. Kom så med rolle. Nå, jamen så støvsuger vi den bare, hvis den ikke gider andet. Rolle, Rolle, støvsug. Nå, hun er bange. Hun holder sig på afstand. Okay. Jamen så maler vi jo bare. Fortsæt. Skal vi lige bygge nogle skulpturer her. Elefantskulpturer. Bygge knivblok. Ej, knivblokken kommer vi ikke til at tjene særlig meget på. Stor bjørneskulptur. Skovhuggerskulptur. Ja, jeg tror, vi skal starte med det. Så hun fortsætter med den der bagefter. Der er kommet blomster igen. Hvordan ser vores pengetræ ud? Den har brug for lidt hjælp. Hej med dig. Skal vi lige se, hvad der er. Fordi hun havde jo bygget lidt. Plantekassen, den kan vi bruge. Og det er en lille plantekasse. Fordi at jeg tænker, at vi skal have nogle flere pengetræer. 250. Fedt. Så derfor tænker jeg, at vi lige beholder den der. Og så maler vi bare. Jeg tror ikke, det bliver et mesterværk. Det bliver da et mesterværk. Jeg burde egentlig lade være med at gøre det her, men at få nogle mesterværker. Ej, det var heller ikke et mesterværk. For dælen. Hvor er alle vores mesterværker henne? Det er lidt træls. Men nu bygger vi en hel masse. Og så ser vi, om vi ikke kan få lidt ud af det, vi bygger. Et eller andet godt. Det vil være fedt, at vi kan få noget godt. En stor kasse. Brand! Stop! Stop! Pause! Jeg trykker pause. Der opstod en brand i nærheden. Hvor er der gået brand hen? Der er brand indenfor! No. Vi ringer til brandvæsenet. Vi skal ikke søge på Plopsy. Vi ringer til brandvæsenet. Er det den der snaskmonster, der har gjort det? Hvad? Søren? Altså, jeg kan ikke heller ikke se den, så det... Jeg har lige glemt, at jeg havde rykket skraldespanden. Den står helt over. Nå, så har vi så brandmændene her. Du går hen og snakker med brandvæsenet. De skal slukke branden, Marolle. Det er der slet ikke tid til. Du kan jo lige sælge alt herover. Og så kan du ordne dit pengetræ. Fjern ukrudt. Og vand alt. Pas bedre på en anden gang. Det var altså ikke os, der gjorde det. Pletfri ry. Nå. På grund af, hvordan vi er. Jeg troede lige, det var fordi, at der var pletfri indenfor. For det er der jo slet ikke. Okay. Kan vi få dig tilbage her? Er der noget, vi mangler? Vi har stadig vores toiletrulle. Og jeg tror også, der er det, der var der før. Denne her. Jeg vil gerne... Ja, smid ud. Fordi er det, så vi kan få det i skraldespanden. Og så skal vi gøre gulvet rent. Becca. Nej, jeg gider ikke have et andet job. Mit freelance job her er super fint. Kan vi støvsuge bagefter monstro? Det er sjovt, hun ikke er blevet pinligt berørt over, at de kom ind i hendes beskidte hjem. Det bliver de nogle gange lidt berørt over. Okay, lad os se.
Fortsæt. Selv. Fortsæt. Hov, hvad er det her for en af dem? Der var to forts. Det er skovhugger. Skulpturen. Vi skal også fortsætte med stor bjørne. Skulptur. Yes. Og vores planter ser ud til at have det fint. Ja. Kan du? Nej. Det har jeg ikke lyst til. Jeg vil bare gerne tjene nogle penge. Fik hun egentlig støvsuget? Nej. Der er stadig beskidt her. Okay, så. Men vi fortsætter bare herover med alle vores projekter. I havde det sjovt sammen. Det var fedt. Jeg synes, at lige så snart man når til den her, hvor man skal have nogle mesterværker, så går den bare i stå. Så er det bare som om, nej. Du skal i hvert fald ikke have nogen mesterværker. Og skulle vi prøve at male efter model? Male efter model. Mellemstort maleri. Godt. 42.000 er vi på. Fedt. Der er stadig langt op til 1 million til millioner. Det er jeg godt nok lidt spændt på, hvornår vi når. I forhold til, hvor mange afsnit. Jeg er da ikke sikker på, at det bliver en miniserie. Det tager da lidt tid. Er det her? Nej, den er fabelagtig. Det der pengetræ, det må gerne snart blive noget større. Bygge en skulptur. Nej, hvad har vi af skulpturer nu? Skal vi tage af... Jeg kan overhovedet ikke styre den her. Og den trætte simmer, der går derovre. Hvad med vores hus? Hvor er vores hus henne? Er vores hus ikke lige her om bagved? Nå, den står bag det der. Nå. Så synes jeg, at vi skal male hende den trætte simmer her. Det er hende, vi maler. Er det her? Nej, heller ikke et mesterværk. Godt. Lad os se, hvad vi har. Vi har hesteskulpturen. Der har vi nogle bjørneskulpturer. Et mesterværk! Yay! Stop! Kan vi lige avle nogle frø også? Avl frø med surfende bladfrø. Og fyld op. Betjent kunder. Og så starter vi lige garagesalg. Og jeg kigger lige. Er der mere inventarlisten? Det er der. Ej, prøv lige at se. Ser det fedt ud? Yes, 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 yes. Så I det? Det glimtede herovre. Hvem er jeg? Var det? Det var ikke dig. Er det dig bagved? Ja, det var det. Er det dig? Også dig. Fedt, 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 fedt. Så kan vi lige se den her. Er det mesterværket? Ej, vores kør. Selv. Kan vi gøre den her? Skal vi prøve at male et mesterværk igen? Male efter model. Lad os tage et stort. Så hvad vi tjener lidt mere. Godt, ja. Halløj med jer. Okay, det er ikke meget, vi sælger for. Faktisk. Fyld op, fyld op, fyld op, fyld op.
Og fyld den sidste op. Var det ikke den sidste? Jo, nu kan vi ikke trykke på fyld op mere. Så det var det. Hvad sker der? Spøg i dag. Ej, jeg gider altså ikke de der spøg i dag. Vi vil bare gerne tjene penge. Ja, tak. Ja, spøg i dag var forfærdelig. Fuldstændig. Start garagesalg, så vi kan få nogle mennesker herover. Sælge. Og vi prøver lige at male igen efter model. Og et stort maleri den her gang. Og hun er godt nok træt. Ja, vi vil gerne sælge mesterværket. Og vi vil også... Åh, hun kan ikke betjene kunder. Wow, wow, wow. Vi zoomer lige ud igen. Her har vi en anden simmer, der står og kigger. Skal vi prøve at se, om vi kan male ham? Her maler vi. Hun er meget utilpas. Og kan derfor ikke betjene kunderne, så jeg tænker, at vi stopper gårdmarkedet. Så går hun ind og sover. Så... Og hun kan ikke sælge alt, fordi hun er meget utilpas. Så tager vi lidt rester. Jo, du er blevet forfremmet. Fedt. Dejligt for dig. Paparazzi. Høst alt. Det her lille hus, ikke også? Hvad er det til? Nej, jeg vil ikke shoppe. Jeg vil gerne bare sove. Sælg alt. Kan vi egentlig gøde igen? Supersalg. Ikke endnu. Ingen supersalg endnu. Kan vi godt lige tjekke den der? Det kan godt være, hun også snart skal på toilet. Hør det, du gør med. Ja, ja. Det er så fint. Ej, hvor tiden den bare flyver afsted. Det er jo helt vildt. Der er allerede gået en halv time. Hun er super sulten og super ensom. Hun skal virkelig meget på toilet. Godt, du vågner bare nu. Så du kan få ordnet de vigtigste ting. Ah, de vigtigste ting er det ikke at få malet, så vi kan tjene nogle flere penge. Jeps. Det er også godt, at vi snart skal til at dykke lidt her efter noget indretning. Skal vi se. Vi valgte selvkørende, og den er på 10. Vi tager lige to mere. Nå, er det... fjern stemmen. Nej. Det kunne godt være, hun skulle lige snakke med nogen. Nå. Det kan vi ikke. Jeg tænker, at i forhold til de ting, vi laver, så tror jeg faktisk, det er malerierne, vi tjener bedst på. De her klodser og ting her, de virker altså bare ikke. Det kan være... Eller jo, det virker, men vi tjener ikke særlig meget på det. Den der, den fik vi det dobbelte fra. Men jeg tænker, at så skal vi prøve det der blomster noget igen. Så må vi se, om hun... Altså sidst vi prøvede, vi har prøvet det en gang før, de her blomsterdekorationer. Men hun kunne ikke komme hen til den. Men den stod jo så heller ikke her. Den stod bare på jorden. Så jeg tænker bare, at vi prøver igen. Hvordan går det med dig her? Vi fortsætter. Vi skal bare have så mange ting som muligt. Og så ville det være super fedt, hvis vi lige kunne få 5.000 mere. Ikke på grund af pengetræet, men sådan at vi lige kunne
få fjernet den der sociale behov, fordi den er faktisk lidt træls. Sådan, lige lidt ekstra. Ja, jeg ved godt, du lugter, men der er mere at dykke efter. Utroligt nok, for så mange tallerkener har vi heller ikke haft. Men vi finder virkelig mange ting her. Jeg ved ikke, hvad de der genbrugsmaterialer der er, men yes, 3 simoleoner. Hvordan kan vi blive ved med det her? Simon Skotte, det er så fint. Jeg ved godt, du er ensom. Men der kommer ikke nogen her om aftenen alligevel. Oh, okay, nu er der ikke mere. Så må du gerne tage et brusbad. Og kom over og male din model færdig. Det er super fint. Og så, når du har gjort det, så kan du betjene kunder. Hov, skal vi ikke lige aflive en frø? Sådan. Den her kan vi sælge. Den og den. Sælg, altså, prøv lige vent. Lad os tage de her opgraderingsting. Jeg får alligevel ikke opgraderet noget. Det gør vi. Start garage selv. Så kommer der også nogle mennesker. Så når vi har solgt det her, så tjekker vi lige, hvad vi har fundet i containeren. Fedt. Hej med dig. Det er Jenna. Liliana. Venlig introduktion til dig også. Betjent kunder. Ej, hun er sulten igen. Fedt. Så kan vi godt lige snakke lidt. Du behøves ikke holde salgstale, for du har solgt alt, hvad du har. Vi behøves heller ikke at kigge på stjerner. Vi skal bare lige have vores sociale behov op. Prøv at se, er de allerede venner? Altså, det er helt vildt, så hurtigt det går. Spørg til, hvordan dagen går. Spørg om musiksmag. Skriv en autograf. Del billeder. Del sladder. Alle de gode ting. Beskriv en ny idé. Snak om udvide familien. Jeg ved ikke lige, hvem du skal udvide med, men der er blomster herovre. Hvordan går det med... Står du ikke i lag? Det går alt for langsomt. Gå på toilet. Hvordan dalen er det, hun står? Hvad laver du? Hvad er det, hun laver? Hold op, hvor har vi bare. Man får hurtigt mange ting fremme her, men hvad laver du? Er du ved at vælte? Det kunne godt se sådan ud. Du virker... Altså, du er jo også klodset. Du virker en anelse uheldig. Jeg tager nærmest ikke at trykke play, fordi jeg synes, det ser lidt vildt ud. Og på en måde, så kan jeg se mig gå ned ad gågaden, sådan der, og så sige, jeg vælter aldrig helt. Man vælter aldrig helt. Man vælter bare næsten. Man laver lige den der, wow. Godt. Hun skal have noget mad. Hov, hvad sker der? Den der. Liliana. Åbn Simons profil. Tættere på grund af lykkelige minder. Ja, den ene dag, vi har snakket sammen. Nej, prøv lige at se. Ej, hvor den fin. Men, den er kun fabelagtig. Amen for søren. Vi skal have lavet noget af det her. Lav dekoration. Skal vi lave en bryllupsbuket? Vi laver denne her, for den er dyrest. Og så skal vi jo lige have høstet herovre. Høst alt. Det er projektet til næste gang. Så tror jeg vil smutte.
kan I have det rigtig godt. Husk at like og subscribe, hvis det er det her det er noget, I kan lide at se med på. Og skriv en kommentar. Skriv, hvad er det, vi skal gøre, for at vi ligesom kan tjene lige lidt flere penge. Jeg tror på, at det er blomsterdekorationer. Hvad tror I er det bedste måde at tjene penge på i Sims? Kan I have det rigtig godt. Hej hej!